Ret wild lige nu. Okay. Vi hedder Astronaut. Vi er fra en lille havneby, der hedder Aarhus. This one. Okay. Og det var altid godt at være her. Og vi har brugt den her spøjse tid på at arbejde på nogle nye sange, og nu spiller vi nogle af dem. Så det her, det er en af dem. Og den hedder... Vi bliver nødt til at beslutte, hvad den hedder nu. Så den hedder Phantoms. Den hedder Phantoms. Okay.
Godt at være her. Altså. Tak fordi vi må komme. Og, ligesom til de andre koncerter, der har været her, der skulle der gerne være et eller andet link. Et eller andet sted til en donation, som går direkte til vores galopperende heroinmisbrug. Nå nej, det gør det ikke. Det går til Kræftens Bekæmpelse, det var en beslutning, vi tog. Altså, man tror altid, det er de andre, der bliver syge, ikke? Og så, min mor var syg sidste sommer og fik heldigvis hjælp, men en af mine bedste venners mor klarede den ikke, og jo til begravelse i december. Og jeg har bare lyst til at destroy that shit. Altså, jeg har lyst til, det skal bare til intet gøres for jordens overflade. Og det gør mig egentlig meget opfyldt at tænke på, at sådan 5 idioter kan spille noget musik og så rette noget opmærksomhed og måske lade lidt penge mod en organisation som Kræftens Bekæmpelse, fordi, de gør verden til et bedre sted, obviously, og tro det eller ej, vi har faktisk ikke noget bedre at give os til. Når det så er sagt, hvis man har lyst til at støtte et band fra en lille havneby, et rockband, så kan man også købe en vinyl, der står derovre. Og det, uanset om man har en vinylafspiller eller ej, altså, det er et smukt vinyl, det er Sergej Suchenko, verdens sejeste mand, der har designet artwork, og det er sådan en lille oase om ambivalens og rå følelser og alt, der er alt for utroligt. Så det kan man også. Det er ikke så vigtigt med vores lille album, men det kan man også. Det kalder vi hvad med kristendom. Og nu spiller vi et nummer, der hedder Weightless. Still love. I, when I
kan høre, hele crewet har det godt ude på Gin & Tonic-terrassen. Okay. Well. Tak til Nikolaj for at være stand-in-gitarrist i dag. nu hvor Emil han skulle være fredsmægler mellem USA og Nordkorea. Lige, de står med hver deres rystende finger på atomknappen. Nu må han lige... Nej, eller hvad var det? Han fik hånden i klemme i en dør, eller hvad var det? Godt gået, bro. Hvad hedder det? Tak til Thomas Quist for at lave god lyd. Danmarks bedste lydmand. Tak til Gaffa og Spot for at invitere os. Og tak til alle, der var med derude. Vi håber, I får en sjælfuld sommer. Det er vildt, at det begynder at åbne igen. Feels good. Og nu spiller vi et sidste nummer. Thank you.
so good.